kan man klare Minecraft på super flad mode? Dette finder vi ud af i dag, fordi jeg har inviteret Mester Spyplant ind, som tidligere har gjort det. Men denne gang har jeg lavet et lille twist, fordi både Nether og End er blevet flad. Men er det muligt inden da, så tjek min merchandise ud inde på kumerch.dk. Og selvfølgelig, så skal du da have tjekket, om du har trykket subscribe. Pas på, Spy. Oj, dumme slime. Okay, Spy, vi skal i dag klare Minecraft i super flad mode. Er du klar på det her? Jeg er så klar. Der er okay. 3 billioner slimes. Det er der. Og de skal holde sig langt væk. Ej, vi skal have fundet ud af, hvordan vi kommer videre. Vi skal til Nether, vi skal til End. Og jeg kan allerede se, hvad vi skal over til som noget af det første. Ja, der er en vild portal. Det er rimelig fedt. Så vi skal have fundet en village også. Mm. Vi skal have fundet en village. Kan man, man kan godt klare den på super flad, ikke? Jo, og ja, jeg har gjort det lidt specielt, fordi at... Ej, er der ingen kister? Jo, der er en kister, Okay. Okay, der er 2 obsidian, og nogle fire charges. Okay, vi skal have fundet kan en village. Kan vi så lave den her portal? Jeg ved ikke. Jeg kan ikke se under. Vi har ingen blokke. Og vi skal måske lige have noget dirt. Okay. God idé. Men vi skal nok lige have skaffet i det hele taget. Både. Nå ja, alle mulige ting. Okay, det kan vi faktisk godt. Okay, vi kan bruge den her portal. Det er genialt. Vi vil... Okay, perfekt. Vi skal lige huske, hvor den her den er henne. Øj, gå væk med dumme slimes. Okay, vi skal videre. Vi skal have fundet en village, så vi kan få lidt... Lidt gear, lidt mad og alt muligt det, andet. Tak. Det ville være lækkert. Hvor kan der være det henne? Det her, det er virkelig specielt. Hvorfor er der, der er ingenting? Er der seriøst ingenting? Der er grise og køer og får, men ingen village. Der er der ikke normalt bare villages over det hele i de her steder? Jo, det husker jeg. Åh, du ser der? Der er en. Let's go. Sådan der. Og så kan vi altså... Håbentlig, der skal være en blacksmith. Det er altafgørende. Nå ja, det skal der være. Men der er i hvert fald mad. Der er en iron golem. Okay. Så er det jo fint nok. Så kan vi bruge den der og lige at få skaffet lidt jern til at kunne lave en band. Og sådan en flint. Åh nej, havde du fire charge? Jeg har 2 fire charges. Sådan. Okay, er der en... Jeg tror ikke, der er en blacksmith. Jeg tror ikke, der er nogen blacksmith her. Nej, okay. Jamen, så tager vi bare lige okay. Lidt mad. Ja, det er fint. Det er en rigtig god start, det her. Okay, så vi kan dele det op. Jeg kan være... Hvad vil du være af sådan en opsamlingsdude? Jamen, jeg skaffer mad lige nu. Jeg skaffer du så. Perfekt. Okay, men så laver jeg tools. Sådan, perfekt. Okay, fordi vi skal nok have rigtig meget mad. Du forestiller mig, at vi kommer til at løbe en del i den her video. Sådan der. Jeg dræber Iron Golem allerede nu. Sådan. Det kan jeg mærke. Han skal ned. Ned med nangen med ham. Okay, vi har rigtig meget mad nu. Så skal vi have skaffet lidt træ. Og så kan vi også lige få kigget i de her huse igen. Har du den, Spy? Ja, han er ved at være død. Sådan. Okay, super. Fordi så tænker jeg, at vi laver en iron pickaxe. Er det ikke det, vi skal? Jo, god idé. Lad os se her. Fordi så kan vi også få de der guldblokke. Perfekt. Godt gået. Ja, præcis. Okay. Og skal huske sengen. Det er vigtigt. Nå ja, sengen. Vi skal lave sengestrategien. Det kan være sindssygt. Jakob, jeg laver tools til dig. Kom over til mig, så har jeg dig med tools. Okay, og så laver jeg en masse mad. Værsgo. Vi ligger på den anden side af crafting table. Okay. Så, værsgo, Spy. Der er en masse mad. Damn, okay. Det her, det er teamwork, jo. Det er det virkelig. Okay, skal vi have skaffet alle sengene rundt omkring, og så er det altså... Så er det videre tilbage til den her. Ja, det skal vi lidt. Men der er jo selvfølgelig flere villages, vi kan bare gå i. Men vi skal også klare det lidt hurtigt, jo. Ja, præcis. Det er også det. Er der andre store? Lad os se. Nej, jeg bliver fanget. Okay. Dumme slime. Du skal ikke dø. Jeg har rigtig mange slimes efter mig. Sådan der. Er der andre? Kan vi se andre villages i nærheden? Fordi så kan vi godt smutte derover, men ellers så er det jo bare videre. Altså, vi har jo nok... Selvfølgelig har vi ikke noget gear. Jeg er døende. Men... Pas på. Der er 3.000 efter mig. Wow, de skader meget. De skader meget. Pas på. Okay, vi skal løbe væk fra dem der. Okay, har du en masse træ også? Det skal vi nok lige have med. Det skal vi have mere af, ja. Har du taget senge egentlig? Ja, jeg har et par, men om det er nok... Jeg ved ikke, om et par er nok. Jeg har 4-5. Det er ikke nok, tror jeg. Er det det? Ja, det er det vel ikke. Nej. Så gode er vi ikke. Okay. Ved du hvad? Men når vi kommer i Nether, så trader vi jo med piglings, og så får vi string. Det er rigtigt. Skal vi lave vores egen senge? Okay, måske er det bare strategien. Er der... Prøv lige at løbe lidt hen i en af vejene. Prøv at se, om jeg kan finde en village. Okay. Så spørgsmålet, om jeg kan finde tilbage. Det er også lidt vigtigt. Okay, så miner jeg bare en masse træ mens. Okay, god idé. Der er i hvert fald tomt. Der er virkelig flat herude, Spy. Okay, men det er jo fedt, når vi spiller super flat. Men vi skal måske bare tilbage til den der ruin portal nu, og så bare gå ind i Nether. Ja, jeg tror, det er nok det bedste, vi kan gøre. Jeg tror ikke, vi finder noget herude. Okay, jeg løber tilbage. Nej, det tror jeg ikke.
Og så er det jo bare hurtigt i nether. Så det tager altid lang tid. Altid lang tid at lige at bytte med dem der. Får du? Du kan godt undvige alle slimes, ikke? Ja, jeg prøver i hvert fald. Okay. Måske kunne man bruge... Vi kan bruge de der slimes til at lave de der slime ball eller blocks. Måske kan man lave et eller andet sejt clutch med det. Nå ja. Så kan vi få sådan en maze-økse der. Så kan vi... Nå ja. Lave det ved jeg slet ikke, hvordan det virker. Ekstremt meget skade. Ej, jeg tror ikke, vi kan skaffe den. Ingen gang, hvordan vi skaffer den helt præcis. Altså, jeg har lavet en slime-block. Og det må være nok, så må vi lave noget clutch med den. Så lad os løbe tilbage. Og lad os også... Ingen gang skaffe blind, kan vi det? Yllinger? Det ved jeg ikke, så skulle vi have traded med picklings. Ah. Men vi har jo to fire charges, og det er jo nok. Okay. Så der er styr på det i hvert fald. Jeg har lidt senge. Hvor mange senge har du? Jeg har én seng. Okay. Det bliver lidt spændende der. Så men må jeg vi tage tårnene til den. Så vi kan lave flere. Okay, super. Oi. Okay, nu er jeg med. jeg er med. Jeg troede lige, du blev spist af den der slime der. Okay. Jamen, så skulle du redde mig. Så må du hive mig ud af munden eller sådan noget. Jeg skal ikke dø. Det er nødt til. Lidt klamt vil det nok. Okay, skal vi lige sove, og der ikke kommer alverden monster. Lad os lige sove. Ikke der sekøjs. Jeg skynder mig ind, der kommer slimes. Okay. Come on. Sådan der. Ja, tak. Perfekt. Lad os prøve. Det vi gør inden der. Jeg har jo en iron pickaxe. Du skal ikke dø. Så jeg tænker lige, at jeg tager den her guldblok. God idé. Bum. Der er endnu en guldblok heroppe. Yes. Sådan der. Jeg har to guldblok. Så nu er det, vi kan gøre nu. Vi kan jo starte med at lave to guldhjelme. Du har mig. Perfekt. Ja. Okay, jeg har lavet en guldhjelm til dig. Ja, kom med den. Der var den. Okay, fordi vi skal så ind. Vi ikke rammer picklings. Nej, de begynder alle sammen at troppe op nu. Skal vi bare skynde os ind nu? Vi skal virkelig komme væk herfra. Kom så. Send den. Sådan. Ind. Det er nu. Inden alle slimes, der kommer. Nej. Jeg bliver dræbt. Men vi er inde. Løb. Den kom igennem talen med os. Det her. Kig bag dig. Kig bag dig, Spy. Nej. Der er en fortress. I heldig. Det er bedst. Det er et fortress. Det er fortress. Mørkt. Nå, det er et fortress. Men jeg har aldrig prøvet, at det er superflat inde i nether. Sidst jeg spillede det her, hvor jeg kom til nether i superflat, der var det jo sådan en normal verden herinde. Jeps, og det er forskellen. Derfor tror jeg også, at det bliver lidt... Jeg håber, det bliver nemmere, men jeg ved det faktisk. Det er ingen anelse. Okay, men så har jeg en plan, ikke? Ja. Det er fedt, vi har fundet et fortress, men skal vi ikke finde et bastion først? Fordi så kan vi få fire resistance potions, så vi ikke dør til blazes. Okay, nu snakker vi. Kan også få jern i et bastion, og vi kan få det hele. Så det er måske bedre at finde det først. Okay, jeg har screenshots af koordinaterne. Det er der styr på. Men kan man godt finde bastion? Altså spawner... gas! Okay, du har den. Kom så. Kom så. Nu er den tæt på. Nu. Nej. Jeg kan godt være bare løbe hen og prøve at slå sig. Sådan der. Ja, let's go. Så er der styr på det. Okay, ingen dum. De spawner rigtig ofte. Ja. De over det hele. Okay, måske løbe så. Ja, det tror jeg. God idé. Vi kan jo heller ikke se særlig langt. Det her, det er overhovedet ikke godt. Nej. Der er heller ingen af de der... Nej, der var nogen herover, men vi har jo ikke noget guld rigtigt. Nej, det er rigtigt. Ikke nok i hvert fald. Jeg har ikke engang en guldhjelm på. Altså, jeg siger bare, hvad hedder det? Jeg er pro-speedrunner, og ifølge mine beregninger, så ved jeg godt, hvor der er et bastion. Jeg kommer tilbage til dig, så. Jeg har fundet det. Har du fundet det? Jeg har fundet bastion. Bare løb stik modsat vej. Løb east. Okay, east. Den der vej. Okay, samtidig med, at jeg har 5 gas efter mig, så løber jeg bare helt normalt. Ja. Rammer mig aldrig. Håber vi ikke på. Okay, du har også lidt problemer, eller hvad? Jeg stikker også i gas. Okay, super. Kom. Kan du høre gassene? Nej, ikke endnu. Okay. Også endermans. Pas på, du ikke ser på dem. Ja, de er ved mig. Jeg kan se endermansene. Okay, skal vi have taget dem ud? Du har en gas. Lige efter. Ja, nu er der gas. Fedt, så kommer du, og så er der gas. Måske, jeg ved det ikke. Vi kan også bare vente. Ved du hvad, vi venter med dem der? Lad os bare komme ind til bastion. Okay, nu er det nu formidlet svært, ikke? Bastion til alle der, hvor de fleste dør. Vi skal måske have nogle blocks. Okay, vi skal bare være forberedt på gutterne i sort. Ja, de skal dø rigtig meget. Og du har nærmest lavet et skjold. Og de har ikke endnu. Okay, men når vi åbner den der kiste, så kommer de alle sammen løbende. Ja, det er jo det. Skal vi vende med det? Skal vi lige eventuelt bygge os op? Ja, men det vi gør, ikke? Det er, at vi laver speedrun-strategien. Okay, så det vi gør, ikke? Ja. Det er, vi åbner kisten, ikke endnu. Og så løber vi herop efter mig, den her vej. Og så løber vi herind. Og så har jeg lavet sådan en lille vej. Vi gør bare sådan der. Så har vi lavet en vej her. Og så, jeg tror måske kun, man kan være en, der gør det. Så den anden kan måske bare lige kigge på. Og så det man gør, det er, at man hopper herned. Ja. Og så sætter man en blok. Sådan så pickling ikke kan nå en, og så skal man mine ned. Og så er der guldbloks lige dernede under. Det er en kæmpe sindssyg strategi. Du har egen pickaxen, så det er jo nok oplagt.
Du gør det. Okay, er du klar? Jeg er klar. Jeg er klar. Jeg miner den her. Oh. Så bliver jeg så sure. Nu. Så løber vi den her vej. Løbe, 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 løbe. Ja. Kommer de efter mig? Nej, de kommer ikke. Og problemet er, det er fordi, de er bange for de der andre piklings. Åh. Oh. Altså, det er normalt. Okay. Men hvis vi nu fortsætter den her vej. Okay, så skal vi bare prøve at... Nej, der er en økse dude. Nej. Er du okay? Nej. Der er to økse dudes. Nej. Der er økse dudes der. Ja. Er du okay? Ja, jeg tæver dem. Godt nok. Nej, de har meget liv. Hvad sker der for det? Okay, det virkede ikke sådan super godt, fordi folk var bange for de andre picklings. Ja, det var jo særlig smart. Kan vi måske gå lidt mere rundt og bare loot, eller hvad? Kom herned. Ja, der kommer lige en gut mere. Der kommer to gutter. Han skyder efter mig. Kan jeg lade være med det? Han har hoppet ned. Det er perfekt. Det er perfekt, der er en hernede. En. Okay, du har en dernede. Du får den anden hernede i det her hul. Vi skal hernede. Smid noget mere guld. Hej. Nej. Det virker ikke helt optimalt, det her spejl. Jo. Okay. Perfekt. Ja. Kommer han ned? Ja. Ja, lige væk, kom ned. Okay, sådan. Prøv at komme ned til mig. Kom her ned. Okay, så er vi guld. Til over. Prøv at se der. Så bare min lige ud. Jamen, jeg har den der Iron Pace. Okay, så bare min lige ud. Ja, min lige ud. Og så tal. Og fortsæt lige ud. Hvorfor er der så meget guld? Og fortsæt lige ud. Ja, perfekt. Det kommer mere og mere. Der kommer endnu mere. Og så til venstre. Til venstre. Den der. Her. Den er... Den her venstre. Der er også endnu mere. Der er mere guld. What? Hvordan ved du det? Ja, der er ikke mere guld. Nu har du fået... der er også en der. Ja, den tager jeg lige. Hvor den der? Det var alt guld. Ja. Så nu kan vi bare lægge det til de der står der, og så kan vi allerede trade med dem. Ja, tak. Hvor den der? Okay. Er der styr på det? Okay, de bytter lidløs i hvert fald. Så kan vi også få... Vi får gravel af det der og pile jo. Så kan vi lave buer. Han faldt ned om der. Så burde der være guld her. Hold da op. Ja. What? Hvordan ved du det der? Og der burde også være mere. Der. Ja, tak. Jeg tror kun, der er to blocks, men det er også fint. Der var mere. Ja, der var lige en mere. Så kan vi gå op og loot de der kister i toppen. De har også altid et eller andet godt. Okay. Der er en guldblok der. Vi får uendelig guld lige nu. Det er vildt. Det er virkelig godt, det er. Boom. Ja. De der. Pas på. Løb. Blokere bag dig. Hvis det er. Ja. Okay, det er jo livsfarligt. Hvad er det for nogen? Det er ikke dem. Nej, det er ikke dem. Hvordan kan vi... Okay, måske skal vi bare sige nej tak til kisterne, for vi vil helst ikke dø. Ja, du har ret i noget. Okay, lad os prøve lige at hoppe ned. Jeg har 4 guldblokke i hvert fald. Hvor meget har vi ellers fået? Det ved jeg ikke. Vi kan gå ned og se, hvor meget vi har tradet indtil videre. Ja, okay. Interpulse. Jeg fik 3 i hvert fald. Er det kun det? Nej. Okay. Men prøv at tænk, det er stadig superflad, vi er på. Prøv at tænk, hvor meget vi har fået bare på superflad. Det er jo rigtigt. Flere ender på os. Der er også en fire resistant her. Pas på ham der, han er sur. Han er meget sur. Okay, han er efter dig, ikke? Skal jeg så prøve at se, om jeg kan flække ham? Nå. Han kan nå mig! De er syge i hovedet! Der er to! Der er to! Hvorfor? Han kan nå mega højt. Pas på mig. Jeg er low. Når jeg slår på dem, så tager de mig. Det er perfekt. Ja, pas på. Jeg har ikke særlig meget liv. Slå på dem. Et eller andet. Au. Nu er de efter mig. nej. Ja, det er et problem. Ja. De er ikke særlig smart. De one-shotter jo stort set en. Ja, kan vi bygge 3 op eller sådan noget? Perfekt. Sådan. Ja, tak. Ja, det er godt. Og måske lige et slag mere. 2 slag mere. 3 slag mere. Eller hvad? Sidste slag måske? Ja tak. Sådan der. Okay. Lidt skræmmende. Men vi klarede den. Altså, er der flere af dem, tror du? Der er en lige der. Der er guldbloks her, ikke? Han er fanget. Lige se, han er fanget derinde. Okay. Det er sindssygt. Okay, så er der guldbloks her. Yes. Der er. Der har vi også dybt den. Og nu dropper de ned. De er efter mig. De er ikke efter mig. En mere herop. Yes. Oj, sådan der. Okay, så styr på det. Er der noget godt her? En iron block. Og lidt pil. Det er altså heller ikke dumt. Okay, vi begynder at blive gearet nu. Ja, det er virkelig godt. Men toppen, der plejer altid at være lidt kister, så måske vi faktisk... Hvis vi nu bare bygger os op til toppen. Ja, god idé. Og blokker os op. God idé. Og de kommer der. Er de? Hvis jeg gør sådan her. Er du klar? Nej! Jeg falder! Nej! Nej, jeg faldt! Nej! Men de falder også. Jeg kan komme ind til portalen igen. Okay. Den er lige der. Ja.
Du kan vel, kan du finde tilbage, løb øst? Ja, ja, det kan jeg sagtens. Okay, super. Okay, jeg looter det her i mellemtiden. Okay. Masser jern, masser af pile, kan eller andet, men ikke helt det, vi leder efter. Intet guld. Nej, ikke guld. Nej, jo, tre stykker. Åh, mander. Vi skal også snart ned til de der andre picklings og ja, se, hvad de har givet. Åh, oh, ja. Jeg ved bare ikke, om måske tingene despawner. Åh, oh, nej. Okay, skal jeg løbe ned? Ja, det er nok en god idé. Tag lige nogle andre i gang med at trade. Prøv lige at skynde mig. Og okay, der er lige sådan en super... Er der noget? Der er i hvert fald stadigvæk items. Og vi har nok. Vi har 15 Ender Pearls. 15 Ender Pearls, let's go! Eps. Er du på vej? Er du næsten tilbage? Jeg er tilbage? På vej, jeg løber øst, men jeg kan ikke rigtig se noget. Kan du... Hvad er okay, dine koordinater? I er 71.500. Er du langt væk? nej. Det er okay. Okay, super, super. Okay, jeg... Bum, bum. Halløj. Halløj. Okay, så vi skal... Hvis du kan lave et skjold, vil det være perfekt også. Det kan jeg godt. Okay, tilbage til fortresset. Vi har jo kan virkelig gode ting. Ja, var det ikke bare tilbage? Kom du ikke herfra? Det kan jeg ikke huske. Okay. Det kan jeg slet ikke huske. Par screenshot. Okay, det, okay, vi løb lidt forkert vej. Okay, du er godt at finde ud af nu. Ja, det måske meget heldigt. Prøv lige nogle sæv her. Vi er rimelig hurtigt her. Lige her. Det er jo også bare heldigt. What? Der er endnu et bastion. Wow. Ja, hvad skal du for det? Det skal vi ikke bruge. Okay, så er det nu. Er det vist nu? Vi skal have fundet en bitte blaze spawner. Åh oh, nej, ej, så spawner der en gas. Så er vi tilbage til det gas noget igen, altså. Jeg kan lige få et skud på den. Ej, okay, den rammer mig op. Ikke. Jeg har hørt, den ikke kan ramme mig. Det er derfor. Ja, det har jeg også hørt. De kan ikke ramme dig. Nej. De rammer mig meget, men aldrig dig. Præcis. Ja, hvor er alle monsterne henne? Jeg er helt tom. Jeg har fundet en blaze i hvert fald. Perfekt. Så er det bare buskjøret her. Fortsætter den vej, du løb. Ja, her. Oh, ja. Lige her er der en. Okay. Drikker min fire resistance potion. Men der er også en herover. Skal vi bare tage hver vores? Ja, god idé. Hvad er den der? Dobbelt så hurtigt. Værsgo. Oj, du har allerede fået en. Eller hvad? Nej, det var mig. Hvordan? Det var dig. Okay, jeg har fået to kun. Har du fået flere? Jamen, jeg har også to. Okay. Man kan godt gøre sådan, så man har... Der spawner flere blazes, hvis man miner rundt om. Altså, det er jo også noget med held, hvor mange der egentlig spawner. Der er mange faktorer ind. Ja, man det. Men hvis man udvider stedet, så spawner der flere. Men det går stadigvæk. Og sindssygt langsomt der. Ja, det gør det lidt. Jeg har tre. Okay, det har jeg også. Vi kan lige tage... sådan der. Jeg har fire nu. Så skal vi bare tøffe tilbage. Måske skal vi lige bruge lidt mere. Lad os få sådan noget 8 eller 9 i alt. I alt. Okay. Okay. Hvor er det her? Kom så. Du er noget obsidian egentlig? Nej, jo. Jeg har 14. Det er perfekt. Så kan vi jo lave en portal her. Ja. Okay, vi er lige ved siden af portalen. Ja. Ja, så er det lige meget. Og lige lidt bite charges. Du bliver skudt efter. Ikke. Sådan der. Lad os komme afsted. Det går mega hurtigt det her. Lad os lige få laver lige nogen i hvert fald. Et stykker her. Boom. Okay, er du klar, Spy? Du får mine her. Vi skal den der vej. Okay. Her. Den her vej. Lige er det. Okay. Og vi har altså 15 i alt. Så det burde være muligt. Men hvor langt vi skal løbe, det bliver slemt. Men jeg ved, at man skal højst løbe. Jeg tror, det fra 0-0 skal man højst løbe sådan noget 2.000 blocks ud. Ah, det er jo ikke særlig meget. Nej, og vi er allerede ved -500. Så vi skal kun løbe måske sådan noget 1.500 blocks max. Maximum. Kan vi ikke lige finde et par heste, og så lige et par sadler, og så går det stærkt? Oi. Det skulle vi have gjort i fortresset. Jeg tror ikke, der er nogen her. Nej. Oi, Iron Golem går amok. Let's go! Det ser vildt ud. Det er altså perfekt. Han kan noget. Jeg vil også gerne have sådan en Iron Golem med. Du er så smart med de her dumme slimes. Ja, bare i snor. Ja. Bare med graven fra en. Alt muligt fedt. En lille smule. Det er jo godt tegn. Jo mere den vinkler, efter man har kastet den, jo bedre er det. Okay. Så nærmer os i hvert fald. Nærmer os lidt. Kommer tættere på. Det er lige rundt om hjørnet. Der er bare ingen hjørner her, men der er bare kun flat. Men stadig lige rundt, lige opover og nedover. Okay, det tror jeg også, ja. Også inden vi går derind, skal vi lige have lavet sengen. Vi kan da bare tage sengen herfra. Ja. God idé. Jeg har 7 senge. Okay, jeg har 3. Det er jo 10. Skal vi have yderligere bare nogle ekstra, eller hvad? Nu er vi her. Nu er vi her jo. Ja, så lad os lige få lidt ekstra. Okay. Der er den der. Der er den. Ja. Okay, jeg har... Har 9. Det burde være nok, ikke? Okay. Jo. Og det er jo dig, der har styr på det, så... Okay, jeg laver sengestrategien, når vi når dertil. Bliver godt. Glæder mig. Skal vi kaste nu en?
Det kan vi godt. Ui, hvad er det derovre? En pillage. Det er en pillage, jeg outpost. Okay. Der skal vi ikke hen. Nej, helt ikke. Ja, tak. Wow, jeg vidste ikke, de spawnede i Superflat. Nej, jeg har heller ikke set dem før. Ej, hvor sjovt. Der er mange pillagers. Okay, det er... Vi skal ikke derover. Vi vil jo dø 8 gange. What? Der er mange... Okay. Men vi kan jo altså, gå guys, der er en village lige derover. De kunne jo bare raid den. Ja. Den er her. Kan du se det? Vi har set den. Let's go. Sådan. Okay. Hvor er de henne? Hvor er de der dumme? Vi skal lige passe de der sidder face rigtig meget, faktisk. Ja. Jeg bygger lige rundt om mig. Jeg snadder spawneren. Okay, du er allerede inde. Sådan. Bonk, den er død. Super. Det er der styr på nu. Okay. Der. Nu kommer de. Ja. Nej. Den formerer sig. Nej. Nej, ikke formerer sig. Det er et problem. Sådan der. Okay. Men så det vi gør inden, ikke? Ja. Skal vi lige sove i den her seng? Så skal den jo være der hele tiden, den her seng. Ja. Okay. Men det er ikke noget problem. Skaffet. Fordi jeg har en masse wood, så jeg kan lave flere senge. Smart. Okay. Jeg kan lave 3 senge mere. Sådan der. Jeg har lavet 3 ekstra senge, så nu det burde være nok. Hvor mange har du? Jeg har en masse. Vil du have dem alle sammen nu? Ja, det vil jeg faktisk gerne. Bum. Wow, der er mange senge. Det er perfekt. Sådan der. Okay, og så kan du få halvdelen af perlerne. Sådan der. Ja. Bum. Er vi klar? Vi er klar. Okay. Let's go. Er der okay, vi hopper. Os? Jo. Nej. Vi er under. Nej. Det er super flat. What? Men vi startede under. Okay. Men de der obsidian ting er at gå ned igennem. What? Okay, det ser for sejt ud. Lad os lige prøve. Har du blokket til det her, spej? Det tror jeg. Men mindre, jeg ved ikke, hvor langt op man kan komme. Jeg har ingen anelse. Høj, jeg er her. Jeg er her nu. Og der er helt flat. Men hvor høje op er pælene? Jeg kan høre dragen. Hvor er den der? Hvor den der ting, hvor dragen kommer ned? Herover måske. Ja, de her. Okay. Jeg vil lige tage nogle af tårnene ud inden. Ja. Og så skal du... Jeg har obsidian, hvis du mangler det. Jamen, jeg har også noget crying obsidian her. Okay. Er der en grund til, at det er crying obsidian, eller er det lige meget? Nej, det er bare enten obsidian eller crying. Det er lige meget. Okay. Okay, jeg bliver skudt også efter. Sådan der. Sådan der. Okay, så vi får taget de fleste tårne ud, så hvis den lige overlever med lidt HP, så kan vi godt. Du står klar der. Jeg står klar med Ender Pearls, så jeg pearler ind, når det er. Smart. Så jeg burde ikke engang stå sådan tæt på midten, eller hvad? Nej, måske ikke tæt på midten, faktisk. Okay, sådan der. Er det alle tårnene? Nej, der er en derovre. Okay. Der er en lige deroppe. Der er også en der. Om så... Jeg har også selv en pil. Jeg kunne godt bare begynde. Hvilken pil har du? Har du nok? Det tror jeg. Super. Sådan der, jeg fik den. Er der flere? Oi. Nej, jeg tror måske, det er det. Det er måske det. Okay, nu er det nu. Oi. Kom så drag og kom ned med dig. Følte den? Nej, det gjorde den ikke. Nej. Hvad sker der? Om nu drag. Altså nu siger jeg bare, at jeg er lidt halvrusten i det her, men ved du hvad, det skal nok gå. Hvornår har du sidst gjort det, Spy? Det er måske, det ved jeg ikke, 5 måneder siden. Det er ikke sådan for nyligt. Nej, okay. Endende. Det glæder mig til. Ja. Kom så. Morgen, drag, kom ned med dig. Om nu. I et skud mere. Nej, gør den den? Nej, gør det ikke. Han snyder os. Det gør den. Men det er stadig virkelig hurtigt der. Jeg føler, at det godt kunne være sådan en halv speedrun. Ja. Udover lige... Ja, vi havde lidt problemer med den der Bastian. Er det nu? Så er det nu. Giv den lige et par skud ned. Vejen ned. Ikke mere. Okay, ikke mere. Op så, Spy. Ja. Halvdelen af en sofa i. Over. Ja, lige... Oj, den var god, den der. Let's go! Sådan. Vi klarede det. Sindssygt. Okay. Nej, hvor var det vildt. What? Vi klarede det hurtigt. Ja, tak. What? Okay. XP, drag-æg. Og det er alt sammen på superflat. Jeg vidste ikke engang, at alt er jo flat. Også nether og end.
Oh, vi gjorde det. Og Spy, her til allersidst, så har jeg fuldstændig glemt noget. Jeg har selvfølgelig dagens sætning i hver video. Åh, nej. Du skal hjælpe mig. Jeg gider ikke, man ikke hører på. Nej, gider ikke den der dumme. Lad os lige tage den ud. Sådan der. Den gider ikke den dumme sætning, dagens sætning. Men har du en dagens sætning her til sidst, inden vi slutter af? Eller dagens sætning? Ja, det kan være ligesom... Hvad betyder det? Ligesom, jeg er dårlig til parkour. Ikke? Eller jeg... Ja. Så du skal sige et eller andet, som folk kan nede i kommentarfeltet skrive. Ah ja, så siger jeg... Enderdrager er allergisk over for sengen. Okay, gør det. Skriv det nede i kommentarfeltet. Og husk at like videoen, tryk subscribe og tjek Spy ud nede i beskrivelsen. Hej alle sammen. Hej.